Hej, velkommen. Jeg hedder Siri, og Lene og jeg, vi har sammen Fordybet og Forbundet, som afholder retreats for kvinder, og vi holder også workshops og andre events for kvinder. Og i den her video, der kan du få en smagsprøve på en lille meditation. Det er et af de 5 elementer, vi arbejder med på vores workshops og retreats, hvor vi har 5 vaner, som vi arbejder med og introducere, og som man så kan forhåbentlig integrere i hverdagen bagefter. Fordi tingene skal ind i hverdagen og blive en del af og få vores daglige liv til at blive fuldt og helt og tilfredsstillende. Så jeg vil invitere dig til at være med. Så sæt dig godt til rette. Du kan sidde udendørs, så du kan sidde indendørs i stuen. Og start med lige sådan at mærke din krop, og hvordan den har brug for at sidde lige nu. Så brug et øjeblik på lige at sætte dig til rette, og mærke, at du sidder her i siddende stilling. Og du kan lukke øjnene, og du kan også kigge ned på et punkt lige foran dig. Men nu skal vi vende blikket indad. Og så start med at fokusere på dit åndedræt. Mærk åndedrættets bevægelse i kroppen. Mærk den her grundlæggende bevægelse af ind og ud. Og oplevelsen af at give slip, når du ånder ud. Trækker vejret dybt ind. Og ånder ud. Og for enden af udåndingen, så mærk et lille slip, hvor du slipper alt. Der er ikke noget, du behøver at holde fast i. Ikke noget, du behøver at bære. Lige nu, så bare giv slip i alt. Og lad den her oplevelse fylde dig helt lige nu. Af at trække vejret ind. Og ud. Og slip alt. Ind og ud og slip alt. Så vil jeg invitere dig til at sanse din krop indefra. Mærk fornemmelsen i dine fødder. Hvis du sanser dem indefra, som om det er første gang, at du bliver bevidst om, at du har fødder. Og mærk, hvordan det føles på undersiden af fødderne. Måske er de inde i et par sko. Måske er der et gulvtæppe, terrassebrædder, sand, gulv. Og mærk, hvordan dine fødder er i kontakt med noget, og hvordan det føles. Bevæg dig nu indefra op igennem benene, ind i knæene, og fortsæt op og sans hofteskålen. Og mærk inde i hofteskålen bevægelsen af åndedrættet, der bevæger sig ind og ud. En bølgende bevægelse af at tage ind og give ud i livet. Du bevæger dig op i sansningen i kroppen, op i brystet, ind i skuldrene.
ned i armene, ud i fingrene, op i kraniet. Mærker hovedbunden indefra. Derfra, hvor håret vokser ud. Og til sidst se, om du kan sanse hele kroppen indefra på samme tid. Og så kan du have fornemmelsen af, at du oplever kroppen udefra, som om du er omverdenen, der ser og oplever kroppen. Så fornemmelsen af plads. Uendelighed. Og så kom hen til afslutningsvis hudens sansning med omverdenen. Hvis du er udenfor, er der måske vind, sol. Hvis du er indenfor, er der måske en temperatur i rummet. Så fornemmelsen af at være åbne celler, der sanser, uden modstand. Uden begrænsning, plads. Og brug sansningerne til at komme helt til stede her og nu. Og for enden af udåndingen, slip alt og vær lige her i dine sansninger. Kroppens sansninger er altid en portal til lige nu. Og du kan blive siddende, så længe du har lyst. Og ellers så prøv at bevare fornemmelsen af at bruge åndedrættet og sansningerne til at komme ind i lige nu, som du bevæger dig videre ud i dit liv. Tak for nu.